Velkommen til. Mit navn det er Anna, og jeg er psykolog. Jeg arbejder hovedsageligt med mødre, helt fra graviditeten og frem. Der er mange, der kommer til mig, fordi de oplever, at de ikke kan genkende sig selv, efter de er blevet mor. Der er også nogen, der oplever, at tidligere problemer, som man egentlig tror, man har lagt bag sig, pludselig dukker op igen. Eller man har fået problemer i sine relationer. Det kan være til ens partner, eller ens børn, ens egne forældre. Det kan også være, at man pludselig oplever, at man reagerer uhensigtsmæssigt i pressede situationer, og gerne vil have hjælp til at lave det om. Uanset hvad det er, det drejer sig om, så er du meget velkommen til at henvende dig til mig. I terapi hos mig, der arbejder vi med at forstå dine følelser, dine reaktioner og dine handlemønstre. For mit fokus, det er på, at du skal stå stærkere, roligere i dig selv. Du kan altid kontakte mig for at få en gratis forsamtale, så vi kan finde ud af, om der er kemi. For det er, ud fra min opfattelse, det allervigtigste for god terapi. Jeg glæder mig til at høre fra dig.